Jeg vil gå lidt videre med det, Nikolaj han snakker om, hvor han snakker om det med at komme ud i noget uventet, hvor rammerne ikke er, som de er, og hvor tingene ikke er, som man havde planlagt, og man egentlig ikke kan gå efter det, som man havde tænkt sig at nå. Det er jo sådan, når man kommer ud som lærer, og i alle andre ting i livet faktisk også, at der er tingene ikke altid, som man havde regnet med, de ville være. Rammerne og forudsætningerne, de ændrer sig nogle gange, og så vil jeg komme lidt ind på, hvad man kan gøre i sådan nogle situationer, hvor man faktisk er nødt til at beherske kaos og være beredt på at håndtere det uventede. Det vil jeg først og fremmest gøre ud fra nogle punkter, som vi har kigget på fra en svensk artikel, der handler om arbejdsmarkedet, der handler om, hvordan man som leder skal gå ud og gribe simpelthen det at være i nuet og være i de her situationer, hvor man måske er ved at miste grebet lidt, eller man i hvert fald ikke kan gøre sådan, som man havde planlagt, man skulle gøre. Det er jo vigtigt at holde fokus på de mål, man har. Men jeg vil tage den lige her lidt en af gangen, og så er det forhåbentlig noget, man kan bruge videre ud i sin lærergerning. Det er i hvert fald nogle, jeg synes, jeg kan tage med mig og være sådan, de er meget håndgribelige. Det første, det er simpelthen at gøre sig klart, at der er en situation her, man ikke var forberedt på. Man kan ikke gøre, som man havde tænkt sig at gøre. Det første, det er simpelthen at acceptere det, og så simpelthen begynde at handle derpå. Det kræver en grad af improvisation. Det kræver, at man kan sige, jamen, hvad har vi så rent faktisk at gøre med, og danne sig et overblik. Det næste, det er at sige, at man har jo nogle idealer, der er en grund til, at man har lavet den planlægning, man har, men det må man lægge lidt til side. Man må simpelthen droppe sine idealer lidt og sige, jamen, det kan ikke nytte noget, at vi hænger fast i det her og ikke kommer videre. Og det er også i den fase, hvor man går ind og bliver sådan meget handlekraftig, og man faktisk begynder at løse problemet og tænke over, hvad man kan gøre for at komme ud af den her situation igen, og forvente tingene til, at det bliver noget konstruktivt. Det kræver, at man som lærer tager hurtige beslutninger. Det kræver, at man kan handle, mens man står i situationen, og at man ikke lader sig slå helt ud af det. Og det er også her, man ligesom er nødt til at tænke over, jamen, hvad kan man gøre fremadrettet for, at hvis man står i sådan en situation her igen, hvordan kan man så angribe det en anden gang. Så har vi den tredje fase, det er at være kreativ og fantasere, og simpelthen også sige, jamen, hvad er det værste, der kan ske ved, at vi laver noget andet, eller at vi rykker lidt rundt. Selvfølgelig nogle gange så står man med nogle situationer ude i folkeskolen, som man er nødt til at handle på. Men nogle gange så kan det også være fint at tænke lidt kreativt og sige, nej, hvad fanden, vi laver bare et eller andet og får det til at fungere. Så har vi den fjerde fase, eller det fjerde trin, som man kan bruge. Og det er simpelthen at holde fokus på målene og sige, jamen, nu kan det godt være, at vi ikke lige kan gennemføre undervisning, sådan som vi har planlagt det. Men er der en anden måde, vi kan gøre det på? Er der noget helt konkret andet, vi kan gå ind og lave? For eksempel er det en idrætsundervisning, og man havde tænkt sig, at man skulle lave noget træningslærer, noget idrætssal. Jamen, er der en teatersal? Er der en stor kantine? Er der et eller andet? Så kan det godt være, at man ikke lige kan klæde op, eller man ikke kan gøre ligesom man har planlagt. Men man kan i hvert fald måske finde nogle andre steder at gøre tingene på. Så må det blive under nogle andre former, men man kan trods alt stadigvæk nå nogle af de mål, man måske har sat sig. Så har vi det femte trin. Det er at huske at have det sjovt, fordi det kan eleverne mærke, og det kan alle mennesker, man beskæftiger sig med, de kan mærke, om man har det sjovt, om man går op i det, man laver. Og hvis man kan se det sjove i en situation, som er røget lidt af sporet, jamen, så kan man tit få det vendt til noget positivt, og rent faktisk få noget helt andet ud af det. Det er utrolig motiverende at vise, at man er engageret, og at man har det sjovt, så der er rigtig mange, der vil gribe den samme følelse og med på, at man skal have det sjovt. Det sidste, det er at bruge sit netværk, eller det næstsidste, det er at bruge sit netværk. Holde øje med, hvad der sker, og hvad der rører sig rundt omkring på skolen, eller den virksomhed, man arbejder på. Er der et eller andet, man skal være særligt opmærksom på lige for tiden? For eksempel i december, der ved man, det er jul. Der kommer til at være en masse juleklip, så der kan det være en god idé at være beredt på, at man måske ikke lige har alle klasselokaler osv. til rådighed. Så kommer vi til det sidste. Det er at bruge sin erfaring og bruge sin intuition. Hvis man står i en situation, det er simpelthen at fokusere på, hvad synes jeg er rigtigt? Hvad siger min mavefornemmelse? Hvordan skal man angribe det her og komme godt igennem det, og sørge for, at man får opnået noget konstruktivt. Og
Det sidste jeg vil sige omkring det her, det er, at man skal ud og prøve det. Man er nødt til at være i de her situationer, før man ved, hvordan man reagerer under det her pres. Så nogle gange så er det en god idé at sætte sig selv under pres. Det har jeg ofte gjort, og det har blandt andet gjort mig i stand til at kunne handle. Når jeg står ude i nogle pressede situationer, så går jeg ikke nødvendigvis altid i panik, kun nogle gange. Tak for nu.